Velkommen til en basis gennemgang af L-lærer. Jeg er Christoffer Lund Jespersen og Mark Jonas Hostrup vil gennemgå definitionen af spænding U, strømstyrke I, modstand R og effekten P. Ohms første lov, serie- og parallelforbindelser, jævn og vekselstrøm. Først vil vi forklare strøm og spænding. Strøm har symbolet I og dens enhed hedder ampere. Spænding har symbolet U og enheden hedder volt. Vi kan sammenligne spænding i et batteri med en sø. En sø har en vis mængde vand, ligesom et batteri har en vis mængde volt. Hvis vi så tipper søen, vil vandet i den hævede ende begynder at rende mod den lavere ende, ligesom strømmen i et batteri løber fra det høje potentiale til det lave potentiale. Når vandet begynder at løbe ned af vores bjergside, vi vil have en strøm af vand. Modstand og effekt. Modstanden har symbolet R og enheden omega. Effekten har symbolet P og enheden watt. Modstanden er, hvis vi arbejder med strøm i et batteri, strømmens lethed til at løbe gennem ledninger. Hvis vi i eksemplet med floden siger, at den deler sig i to rør, et rør på 10 meter i diameter og et rør på 1 meter i diameter, så vil modstanden i røret på 10 meter være mindst, da strøm vil have lettere ved at løbe igennem en røret med 1 meter. Serie- og parallelforbindelser. En parallelforbindelse er en type forbindelse, hvor strømmen har mulighed for at løbe flere veje. Hvis en flod deler sig i to, vil vandstrømmen dele sig, og hvis den løber sammen igen, vil vandstrømmen være den samme som originalt. Hvis den ene af de to delfloder blokeres, vil vandet stadigvæk kunne bevæge sig via delflod 1. En serieforbindelse er en type forbindelse, hvor strømmen kun har mulighed for at løbe én vej. Hvis en flod løber, og den bliver dæmmet op, vil vandet ikke kunne bevæge sig mere. Jævn og vekselstrøm. Jævnstrøm, det er der, hvor den elektriske ladning altid løber den samme vej. Det forekommer blandt andet i batterier. Vekselstrøm, det er der, hvor den elektriske ladning løber skiftevis den ene og den anden vej, forekommer i kontakten derhjemme.